vi sidder egentlig bare. Det er et firkantet kamera. Det var en fedt ægget video også. Okay. Ja, I bare sige til det. Tak for det. Prøv lige med at tage rundt bare lige for at sige. Som de finder, det ikke skulle være sig. Men er det at se løgnet, når det deler sig? Er det at gange noget, som vi bare burde drømme? Bare burde drømme? Er det at tage en spil? Der skærer i det skrøn, så er det bare okay! Vi sætter på mit krop, du kan se, jeg kan gøre lige hvad med. Du kan se, jeg er is, det går lytte. Du kan se, jeg er mere og mere til. Så kom her. Stol til det højre, stræk til det venstre. Giv mig. Okay. That's a girl like I'm one question. I just still know way. Oh, ain't enough for me to see you. Okay. Yeah, please just listen. Yes, I know it's late, but better what? But better late than never. I know it's live in the morning, not sure who I'm calling. You have been first for me in some time. Girl, I hope you want it when you hear me calling. You know I've been out and is it okay I stop by? Så den sang til dig. Okay. Maja, Kim og den store Ole. Vi går på det jyske håndværkerskole. Mit navn, det er jeg. Og du var tæsk, hvis du synes, vi bliver det. Jeg klap, og min håndtøj. Var jeg en bakke smøger. Min håndværker gør, jeg viser dig. Okay, Adam, oh Adam, mit navn er Adam, og Adam. 1, 2, 3, 4. Adam, oh Adam, mit navn er Adam, og Adam. Adam, oh Adam, mit navn er Adam, og Adam. Super kan vi ta. Sønderborg. Der er nogen, der går en sort i en hjemlighed. Men hvad? Ikke på en! Nogen, der går en sort i